hedder Michelle. Hej, jeg hedder Magnus. Jeg hedder Michelle. Jeg hedder Patrick. Hej, jeg hedder Emma. Jeg har boet her i 4 år. Jeg hedder Heidi, og jeg var med til at starte Soranahus i 2014. Og visionen for Soranahus, det er at blive Danmarks bedste ungehjem. Det er deres hus, du træder ind i, når du kommer herind. Vi nulstiller ikke. Vi følger altid op med de unge. Det er relationsarbejdet, der er altafgørende. Altså, jeg synes, det bedste det er, at de kan rumme dig. De kan rumme os unge. Vi mener, at trivsel er afgørende for udvikling. Vores fornemmeste opgave på huset her, det er at skabe en stabil og tryg ramme, som er udviklingsfremmende for den unge. Vi arbejder ud fra en neuropædagogisk forståelsesramme, som tilgodeser den enkelte unges udfordringer. Og ud fra det tager vi afsæt i den mentaliserende indstilling. Og det handler om, hvad sker der inde i mig? Hvad viser jeg på ydersiden af mig? Hvad viser du på ydersiden af dig? Og hvad sker der inde i dig? Så arbejder vi jo selvfølgelig også ud fra en anerkendende og low arousal pædagogisk tilgang. Der bliver taget hånd om vores faglige udvikling i det daglige i form af, at vi er et lille team, men vi er utroligt bredt spektret fagligt. Der er en konstant udvikling på faglige tilgange og metoder i det her fag, som vi altid sørger for at holde os opdateret på. Vi har kurser både på huset og vi er ude og lærer ting, gå i dybden på de problematikker, vi har lige her nu. Og det er egentlig også sådan, vores supervision virker. Soranahus er et fantastisk sted at arbejde, og det er det, fordi vi er et lille team. Og det betyder, at vi har nogle ledere, der er utroligt tæt på, som har en føling hele tiden med, hvad rører sig, hvad er svært, hvad er nemt, hvad skal vi bruge mere tid på, hvad skal vi øve os på. Der er en klar fordeling i, hvem har hvilke roller. Men jeg er ikke i tvivl om, jeg kan gå til min leder med alting. Jeg kan gå til mine kollegaer med alting. Der er en gennemgående støtte og en opbakning fra hver af vores kolleger, så alle har hinandens ryg. Det, at vi på Soranahus har fleksible arbejdstider, det gør, at vi har mulighed for sådan rent privat at tilrettelægge vores eget liv efter, hvornår det giver mening at være her. Når du starter som ny her, så giver vi altid 2 til 4 følvagter, hvor vores medarbejdere vil sætte dig ind i vores journalsystem. Alle er persontypebestemt inden for enagrammet. Og det er jo også noget af det, vi tager i betragtning, når vi uddeler kontaktpersoner til de unge, så det bliver det bedst mulige match. Du bliver guidet igennem det. Du har nogen at spare med hele tiden. Og så bliver du samlet op, hvis det er, at der sker noget, du ikke lige var klar på.